og velkommen til den her video. I dag er det sådan en video, hvor jeg snakker om Monty-ting og Monty-ting. Ja, Monty har ikke rigtig lyst til, at de er stået stille lige nu. Jeg tror, han vil der har lyst til. Så vi starter med Monty-ting. Monty-ting er selvfølgelig en gulerod. Det er okay, en gulerod. Og så har jeg min lille assistent til at give mig tingene. Jeg har Gry med mig. Ja. Okay, så nu knækker vi guleroden over. Vil du have æren at starte med? Vil han vise det først nu? Nej, han. Og giver også noget til legat. Han får. Han er lidt ting er selvfølgelig lakrids. Jeg har søgt på, at de godt må få en lakrids, de tilbage kan få mange. Den er helt hvordan man åbner den her. For helvede, Monty. Lad være. Okay. Hold den her. Okay, lige over. Det er dem her. Stop så. Det er dem her. Lad så Monty lige en. Nej, det går nu væk. Nej, okay, gå nu væk. Jeg elsker dem. Det gav til. Lad være. Okay, næste ting. Jeg tror, Monty har det fint med det. Jeg tænker et æble. Det kan jeg også lide, og det kan man også lide. Så jeg tænker, det er sådan. Man kan blive grøde over. Hold det væk. Prøv at give os til vegan. Han får også, han bliver ikke. Han er sådan en dårlig hesteven. Der giver alle heste noget. Men til også Monty godt kan lide det. Gør meget på det. Næste ting. Det er nyt sted her, fordi så kan I godt være med uden at irritere mig, og man tager de her i nærheden. Den næste ting er noget, jeg elsker. Af hele mit vingummi. Og vi har bare købt en lille pakke, så vi behøver ikke at købe en helt ind. Så jeg tænker, at jeg tager gul ind. Og man får også en gul masse. Okay. Han vil gerne have flere. Jeg ved ikke, om man kan mærke det, men han vil gerne have flere af dem. Næste ting er et kristal. Okay. Man gik lige ud af boksen. Okay. Næste ting er lidt kristal. Jeg tænker, skal jeg starte? Det er meget bittert. Og det er alt for bittert til mig. En ting, jeg kan lide, og det er sådan en her. Ja, den skal jeg godt lide. Så, og hindbær ting til jeg ikke selv med mig. Hvad er det? Jeg kan mere. Okay. Der er ikke noget. Okay. Det var den ting. Jeg tror, at han godt kan lide det. Han er ikke ligesom det galt, der spytter alle ting ud. Og hvis I vil have... jeg laver en video med legat til den her video. Skriv en kommentar, hvor I skriver Monty. Og det er... Nej, hvorfor kan jeg ikke stave til Monty lige nu? Ja, det står på min kanal. I kan se det. Ja. Og i næste ting er noget, Monty godt kan lide. Det er hans vitaminer. Ja, jeg skal lige finde den anden vitamin ned i posen. Altså.
Vi har lige givet lidt delikat, ikke? Nej, næste er hen. Så. Ej, jeg gav mig til den lille og mig den store. Fy for helvede, det smager ulækkert. Nu får vi finde noget vand. Den næste ting er noget, jeg kan lide. Den næste ting er noget, jeg kan lide. Det er de her M&M's, og man må godt sådan få en, fordi det er ikke farligt for heste, hvis de får en. Det er bare ikke for mange af dem. Monse, kan du komme over til kameraet? Du kommer så ikke der. Jeg elsker det. Men jeg kan hænge af noget, man så godt lide. Næste er noget, man så godt lide. Og Monse elsker det her. At det er seriøst Monses yndlingsret. Det er stop, Monse. Au, Monse. Det er mysli. Ja, jeg tænker, vi starter med at give ham, så han kan lige så roligt. Jeg tager altså ikke lige så meget, som man skal gøre. Vi tager lidt med det hele her. Jeg tager et to. Du har det helt klar. Det er helt klar. Det er sådan helt tørt. Ja. Den næste ting, det er den næste sidste, det er Gud, og det er min ting, det elsker jeg. Og den sidste ting, det er også min ting, fordi der var ikke flere, man så kunne lide, så... En god agurk. Jeg tror ikke, det skal ikke smage. Vil du smage? Jeg tror ikke lide det. Kan du ikke lide agurk? Så er det mit æg. Jeg har ikke lide agurk med det. Hvad? Alt det, Monse har fået i den her video, er noget, han godt må få i små mængder. Så no hate, guys. Jeg tænker på Monse.